Skal der være videoovervågning i byparken og skovparken? Regeringen har for nyligt med en lovændring gjort det muligt for boligorganisationer at videoovervåge boligområder, hvis det er med til at bekæmpe kriminalitet. Hvad synes beboerne i byparken og skovparken selv om forslaget? Er det nødvendigt at sætte videoovervågning op? Vi har spurgt dem ad. Jeg føler, at det er lidt forkert på grund af, at hvis der var videokamera herover og folk vidste det, så andre steder, altså nogle andre folk fra andre steder, de vil tro, at der sker for mange ting her omkring. Så vil stedet få et dårligt omtale, og måske vil de mene, at det er et dårligt sted at bo. Nej, det synes jeg ikke. Fordi det vil være for meget overvåget. Man føler bare sådan for meget overvåget. Man får ikke lov til at være så frit, som man er nu. Synes du, det er nødvendigt med overvågning her? Nej. Der er ikke noget, der sker noget dumt eller farligt, som man skal overvåge tingene, for det er der ikke. Der er meget stille og roligt sted, så. Jeg synes ikke, det er nødvendigt. Hvorfor synes du ikke det? Nej, jeg synes ikke, det er værre her, end der er mange andre steder. Så du synes ikke, der er sådan der? Nej, det synes jeg ikke. Jeg mærker ikke noget til det. Og har ikke gjort det i de 22 år, jeg har boet her, så jeg synes ikke, det er nødvendigt.